Jeg hedder Thomas Bertram, har Bertrams Landbrug. Jeg har økologisk søer, 130 styks og 30 hektar jord. Jeg har fundet på min fælles farhytter, hvor jeg har plads til 4 søer i. Den har jeg fundet på, dengang jeg gik på landbrugsskole, fordi jeg var ude at se nogle økologiske produktioner med A-hytter. Og det kunne godt gøre smartere, tænkte jeg. Så jeg har sat mig ned og tegnet den her løsning, hvor jeg har mulighed for at fodre den daglige pasning, gør den rigtig hurtigt. Mit navn er Pia Lykke Vanggaard. Jeg er projektleder på et projekt inden for Horisont 2020. I 2017 der startede vi med at lave det her udviklingsprojekt sammen med Thomas Bertram. Vi havde en idé om at lave et udendørs koncept til økologisk svineproduktion, hvor at grisen den kunne gå ude fra den blev født og til den blev slagtet. Så da Thomas Bertram i 2017 kom og spurgte, om vi ville være med til at udvikle de her hytter inden for økologi og friland, jamen, så sagde jeg ja med det samme, fordi at jeg brænder utrolig meget for det her med økologi, og jeg synes, det har en vigtighed, at dyrene har det godt, når at de er på marken. De vigtigste ting i at have farhytten, det er, at vi kan redde nogle flere grise i grisehjørnet. Vi kan give soen mere plads og mere frihed. Og vi kan have godt arbejdsmiljø, fordi vi kan stå oprejst og komme omkring vores dyr. Og så kan vi være rigtig effektive til at passe vores dyr også. Jamen, velkommen til inde i farhytten. Her er vi i Soens sti. Det er ret god plads. Vi har sådan set en trekant, Soen hun bor i. Og det gør, at hun har rigtig meget vendeplads, så hun har over 2 meter i venderadius her. Op foran Soen, der har vi vandkrybben, og vi har tørfodret til Soen. Vi fodrer normalt 1 gang om dagen, og der er Libitum-fodring her, så hun skal have alt det, hun kan spise. Her får vi så inde, hvor vi fodrer, og der har vi vandtanken med. Der er 200 liter med til en dags forbrug. Og så har vi adgangen til alle 4 grisehjørner i den her hytte her, så vi har mulighed for at kulde jævn imellem holdene. Så har vi grisehjørner med varme i, så der har vi alle grisehjørner. Så skal det være. Her står vi og ser, hvordan Soen hun lige bruger stien. Det, vi skal lægge lidt mærke til, det er, at Soen hun ligger og kigger ud og er opmærksom på, hvor fjenden kunne komme fra. Og derved gør det, at Soen hun har røven op mod grisehjørnet. Og når hun så farer hun stort set grisen lige i grisehjørnet. Det er ret vigtige pointe her. Så står vi ude foran hytten i Soens fold, og der har vi kavlegård på, for at holde grisen inde de første 14 dage cirka. Her har vi vores ruller til hegn, så det er måden at lave hegn på. Så har vi strøm til hytteren. Jeg har ligesom på en campingplads, at man har nogle steder, man kan tage strøm ud. Og så har jeg ellers strøm til enden af den første hytte i rækken. Og så har jeg strøm imellem hytterne. Nu står vi ved dørene til hytten. Og i dag er den fuld åben, fordi der er 20 grader næsten. Vi får lynhurtigt hytten varmet op, fordi at vi har hytten bygget af cellemateriale. Men vi kan lukke ind til hytten, lukke døren, og så er der plastikforhæng for. Og fordi der er åbent til 3 verdenshjørner her, så har vi plastikforhæng for permanent. Så når nu jeg skal ventilere lidt, så enten så åbner min foderlem, eller også åbner jeg mine døre herind til. Og så kan vi lukke grisen ind ved at have dør nummer 2. I et samarbejdsprojekt under Horizon 2020, hvor vi samarbejder med Vanggaard Staldmontage om at videreudvikle hytten, der er vi ved Aarhus Universitet ved at undersøge betydningen af at tildele et område til pattegrisene, hvor de har varme i en hule, så de kan få den optimale temperatur og derved en bedre tilvækst. Vi har kameraovervågning på, så vi kan følge dyrenes adfærd, og vi har en temperatursensor, der logger temperaturen både herude i stien ved Soen og inde i hulen, så vi kan se temperaturdifferencen. Den anden aspekt, vi undersøger, det er, om et pendul i redeområdet kan reducere soens hastighed, hvormed hun lægger sig ned. Der er risiko for, at hun klemmer grisen, hvis hun bare lægger sig fladt ned, og pendulet her er en lille smule stift, så når hun læner sig op af det, så reducerer det hendes bevægelseshastighed, og derved risikoen for at klemme grisen ihjel. Det undersøger vi i stier med og uden pendul. I Danmark, i den økologiske svineproduktion,
Der skal søerne, når de skal fare og give dige til grisene, så skal de holdes på et stort areal med græs og jord, som I kan se her. Det muliggør, at de kan lave deres naturlige redebygningsadfærd, og de kan fouragere, og de kan bevæge sig frit rundt med deres grise, efterhånden som de vokser op. Hytten her, den har så den fordel, at den kan flyttes let, og det muliggør også, at man kan undgå et for stort slitage og for stor miljøbelastning, når græsset begynder at blive slidt af.